I have some of them. Seks og 80, så det er ham, vi skal tage lige nu. Og 96, så det er ham, der vi skal tage. Det ser ud til, at det er allerede et godt hold. Åh, ikke ham til! Åh, nej, men så vidt jeg ved, så er han vildt dum. Men nu, okay, 1985, det er okay. 1991, så vi kan ikke tage med en uge. 88, amen. Vi står stadig til at tage født med en din, jo. 88, kom nu. Du skal være ældre end 85. Nej, du er fra 91. Så vi skal tage for den anden din, jo. Det er fint. Det er fint, det er fint. Yeah. Han linker også til ham, der bor med spiller. Åh, mm. Oh, vi kan få en chance med Kante igen. Hvor er fra, han er fra 91. Ja, han er fra 95, så vi kan stadig godt tage Kante. 95, vi kan stadig godt tage Kante. Jeg tjekker ham. Ja, han er fra 91, så vi stadig godt tage Kante. Nej, så er ham der fra 89, hvor er vi i tale. Ja, så er han fra 88, så vent lige, hvad var han? Han var inde fra 89, så vi skal tage Paulinho. Hvad? Vi skal tage Paulinho. Okay, nu vil vi gerne lige bede med dig, kan Van Dijk. Van Dijk? Cahill, han er fra 85. Han er fra 86. Han er fra 84. Okay, så vi står faktisk til at tage 81, Rader. Og han er fra 86. Amen. Ramos. Van Dijk fra 91. Så vi skal tage ham her fra 84. Fint nok. Kom nu med en icon. Der er ligeglad. 88. 89. 89. Nej! Jeg kom til at tage ham. Nej! Ej, det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Jeg undskyld. Lige bruge ham. Kom nu med den icon. 97. 96, 96, 91, og 96. Så vi skal tage Schmidt. Schmidtsen. Nu vil vi gerne lige bede om en god icon. Bare en icon. Det brønner. Nej, det er ikke det brønner. Det er Marcelo. 88, så må der ikke være nogen ældre end 88. Det ligner bare lidt, du brønner. 95, ja, det er stadig. Det ligner bare lidt, du brønner. 93, let's go. 91, let's go. Let's go. Ikke, du
Du må ikke være ældre end 89. Ja, vi skal tage Marcello, Marcello, Marcello. I det mindste har vi en god spiller nu. Rest Balen er også god. Åh, yes, Yashin! Yes, vi er nødt til at tage Yashin på grund af, at han er Icon. Og på grund af, at så er han ældst. Ja, Icon. Hvem er anden målmand? Anden målmand, det er... Lehmann! Okay, hvem er ældst af dem? Ja, de to. Han er fra 1929, slap af. 1909. Slap dog af! Det er alvor, inden verdenskrig startede, mand. Åh, slap af. Slap af, slap af, slap af. 29? Ej, det kan jo ikke passe, kan det? Og han er fra 1969, så vi er nødt til at tage Yashin. Så jeg har ændret imod. Nej, det har jeg skam heller ikke. Det er godt. Det er 91. 81. Ja tak, han er fra 81. Der er næsten ingen, der ændrer, at det er 81. 91. 92. Og 95. Let's go, vi skal tage ham her. Bare sagt. Det ser allerede ud til et fint hold. Og vi må rykke. Ham der. Petit. Petit. Han er jo klasse. Han er VB. Er vi nødt til at skifte ham ind i stedet for Marcello? Okay, hvem er ældst? 92. Hvor kan du se det her? 88. Det kan jeg se der. 88. 96. 94. Og 97. Så vi er skal tage Nainggolan. Det kan jeg. Det er stadig fint. Ja. Yeah. Vi er Petit ikke nødt til at komme ind? Jo. Han skal ud med en af de yngste. Nej, han skal ud med Marcello. Marcello. Og så bytter vi dem ind. Okay, hvornår er han fra? Han er fra 81. Han er fra 84, så vi er nødt. Men lidt, er han yngre? Nej, så ham der, han skal ud i stedet for bare sagt. Oj, siger jeg ikke? Er der Rikkes? 91, 87, 90, 86, så hvis de står til at tage Narni. Og 93, vi skal tage Narni. Vi tager Narni. Det har vi ikke noget imod, vel? Han har spillet i Barca. Åh, en Salah. En Salah? En salat. Ej, så er han fra 1992, altså hvad? Mener du? Salat. Okay, så... Ja, vi kan ikke tage Salah. Hun er ja. Så meget fra 87. Og Frank Ribéry, han er fra 83. Okay. Så lige nu står vi til at tage... Og de, ingen af dem her, de er ældre end Frank Ribéry, så vi er nødt til at tage Frank Ribéry. Og så skal han også ind i stedet for... Sanchez. Runde bliver minus kvinde. Okay, Jordi Alba. Men han er ung. Ja, jeg vidste. Han er vildt ung. Fra 89. Okay, så vi står så til Ibora lige nu. Jeg er stadig Ibora. Stadig Ibora. Ja, det er Ibora, vi skal tage. Gør ikke noget. Nej, vi skal lige bruge ham. Åh, vi får chance, men vi kan tage ham igen. Lige nu står jeg faktisk til ikke at ville have ham. Fra 89. 83, okay. 86. Okay. 93. Og 96, så vi skal tage Dani Alves. Hvor er Aguero? Aguero, han er fra 88. 95. 90, 93 og 89, så vi skal tage Sergio Aguero. Aguero! Det er intet mod, der er jeg faktisk. Vi er allerede. Det er godt hold. Og vi skal også lige have Dani Alves ind her, som det giver minus kemi. Sådan. Og så... Ja. Nej. Sølvspiller, det er vores første sølvspiller. 87. 86.
Oder 80. Oder 80. 87. Så vi skal tage ham her. Han kommer lige til at spille Icons. I den her Sara er han ikke... Det gør ikke noget. I den her Sara er han ikke meget, meget ung. Jo, han er fra 91. Det gør ikke noget. Han er fra 93. Godt. Han der behøves vi ikke til. 92. Vi står stadig til at tage i den her Sara, men så kommer vi ned og er fuldt. Vi står stadig til at tage i den her Sara. Okay, vi skal tage i den her Sara. Og han er fra 91. What? Han ser virkelig ung ud. Ja, det synes jeg også. Jeg synes... Neymar Junior, mand! Men han er jo junior! Han er jo junior! Så ham kan vi jo tage! 1993. 1992. Og han er fra 1992. Vi står stadig til at tage Neymar. 97. Og du må ikke bare være ældre. 91. Ja! Og så skal vi lige fingre holdet lidt, og så vender vi bare tilbage, når holdet er sat. Så kan jeg også lige se det øverste spillere. Vi mangler bare lige at vælge en træner. Og den må I gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvem I synes. Så hvis den vi vender ryggen til. Og jeg vender ryggen til, det er meget tager. Og du må ikke vise mig noget. Du må ikke sige noget sådan. Og man ikke træner. Man ikke sige noget som helst. Ikke sige noget som helst. Anders, ja. Jeg ikke sige noget. Nej, ups, jeg kom til at tage en. Det var lige meget. Der er vores hold på en. 168. Vi får nogle flere. Så er det faktisk 5 timer siden, at vi lavede draften. Og vi ender med at vinde draften. Og så får vi et par gode pakker. Og dem må I godt se os åbne, hvis I vil. Og det vil I sikkert godt, så ja, I kan bare komme over og se os åbne. Jeg kom til at sige gode pakker, men det er de faktisk ikke. 2 sølvspillere, 1 guldspiller og så 1 premium legespiller. Så det er ikke så godt. Så vi får sat det på igen, og vi starter bare med en premium sølvspiller. Okay, en 63 rated. Den behøves vi ikke at se flere af. Vi skal lige have nogle kontrakt. Ja, og noget kontrakt. Træning. Og noget målmandstræning. Sådan. Næste pakke. En spiller sølvpakke. Det burde være lidt bedre end præmium. Anders, du skal altså ikke trykke. De har lov til at se det. Okay. Okay, den var bedre. Men jeg er ikke så meget. Behøver vi at tage dem der. Skal ikke bare noget kviksel? Kviksel. Hvad tjener de 1000 kroner? Nej, smart. Okay, en gul pakke. Den burde være bedre. Ups, jeg kom til at springe. Det er min. Okay, vi behøver så lægge 81 rate, at blive pakket. Er det ikke bare sådan noget kviksel? Træning. Ja, det her det er noget kviksel, er det ikke? Alle de her spillere, er det ikke bare noget kviksel? Jo. Og så en premium legespiller. Kan vi ikke lige få en god kamp? Anders, du trykker ikke? Det gør jeg ikke. Kan vi ikke lige få en N'Golo-kanse? En N'Golo-kanse? Åh, hvad er det? En Argentina? En Tinderbog? En Pesella? Okay, så får vi også en dansker med i pakken. Jannik Vestergaard. Da-da-da-da. Vi har fået os et nyt trøje, Anders. Et nyt hold. 2 nye spillere. Okay, kom, lad os bare se. Nej, ikke ned i kviksel. Var det rigtigt til klubben? Jamen, det var videoen. Hvis du kunne lide det, så ned og smide et like. Hvis I er nye på kanalen, så subscribe. Vi har 3 subscribers.
Og ellers så ses vi bare i næste video. Hej hej.